aktuelle biograffilm, 2 gamle klassikere, et filmmagasin, jeg er folk, som elsker Transformers. Velkommen til Jumpcut. The Apple II. It's the first ever all-in-one personal home computer. And you called me because? We need a heat-efficient power supply. In the case. That's impossible, but don't mind me. I'm just, an engineer. It's the wattage. 40 watts. And quiet. The hell do you mean quiet? I mean silent. There's no such thing. These things run hot. They need fans in them. Those bitches ain't quiet. That's exactly why we need you to redesign it. Redesign what? The power supply. From scratch. It can't have a fan. It can't overheat. And it needs to fit inside a box. This size. Den første film, vi skal snakke om, den omhandler hovedpersonen bag det her produkt, som jeg sidder med i hånden. Steve Jobs, som alle kender. Den er ikke længere. Alle ved, hvem han er. Nørderne hader ham, mainstream-folkene elsker ham, så det er jo, som det skal være. Jeg er slave af det, så jeg har set meget frem til den her film, som fulgte Steve Jobs fra 70'erne af, hvor han arbejdede i sin fars garage, og så frem til lanceringen af hans første iPod, hvor vi virkelig får lov til at se hans op- og nedture. Your perfectionism, they're looking at losses in the millions before this thing even gets off the ground. They're not seeing the big picture. That's right. The shareholders don't see past their own shadows. They're only concerned about the here and the now. And the board has got blinders on. If they could see you, they take them off, they'd see you the way I see you, the way your employees see you. It's my project. It's mine. And they're taking it away from me? You're letting them take it away from me. Bullshit, Steve. You know that's not true. Som måske 90% af den vestlige verdens befolkning, så er jeg også slave af Apple. Så da jeg gik ind for at se den her film, der forventede jeg, at den var stilren som min iPhone, og havde et soundtrack, der var lige så lækker som det, jeg har på min iPod, og et billede, der er lige så flot som det, min Retina-skærm kan levere. Jeg ender op med at få en del af en film. Den er så dårlig, den er overfladisk, den er skødt over alt det sjove. Det er virkelig bare for Apple-fanboys, der ikke kan få nok af Steve Jobs, og ikke gider høre om dengang det gik dårligt for ham. Derfor får den her film, den får 2 smadrede iPhones, 1 fuckfinger, klap på skulderen, og så alt held og lykke fremover. Det skal gøres bedre. 接了我大师兄的班，主持中华武士会，爹这辈子做了30年的面子，我是老了。新人要出头，我的班他接了，当然得大家认可才行啊。挑一个吧。好功夫啊，叫什么名字？叶问。你在北方的老哥们儿都不赞成这场比赛。你可要想清楚啊，那可是回不了头的。宁可一丝进，我在一死听。回不了頭。功夫2個字，一橫一直，企得翻喺度嗰個先至啱晒，係咪咁話？ Har du set traileren til den film? Nej. Den er fuldstændig vanvittig. Jeg har aldrig i mit liv set noget lignende. Der var en film for et tid siden, der hed The Raid Redemption. Jeg troede, at den trailer var the shit inden for, hvad man kunne komme i teaseri. Men det her, det er helt vanvittigt. Jeg gider ikke engang fortælle om traileren. Jeg gider ikke fortælle noget om filmen endnu. Lige nu synes jeg bare, at jeg skal lære tilbage og så se et fuldstændig vanvittigt scenarie.
den her verden, vi kommer ind i, Grandmaster, måske en verden lige lidt mere i min stil. Det er en verden, hvor kung fu er the shit, og hvor der kun er én ting på menuen. Det er snaps, og det er tæsk. Bare lige for at få viftet alt det kedelige væk. Historien, det var der være bras. Det var virkelig noget lort. Men de her actionscener, de her fantastiske kampscener, det ser så vanvittigt ud. Det er som, når du sidder med din PlayStation, og din tommelfinger bliver helt følelsesløs efter alle de knapper, du trykker på i Tekken. Det stikker helt af. Fuldstændig. Så filmen, den får 2 springskaller herfra af. Men traileren, de her vanvittige kampscener, de får 6 ud af 6. Den første gyserfilm, jeg nogensinde så, som fik mig til at sove med natlampen tændt, det var Insidious, som kom for et lille par år siden. Når manden han er tilbage igen med en ny film, Nattens Dæmoner, så jeg er på som bare inde i helvede. Og når jeg læser på nettet, at det her det er noget af det mest uhyggeligste folk nogensinde har set, så vælger jeg sgu at skippe traileren, og så tage direkte ind i biografen og se den, og så ellers bare tage imod alle indtryk, der kan komme. Nancy, what are you doing? Do you see it? There's someone behind the door. What? There's someone standing over there. I don't see anyone. It's looking right at us. Nancy, don't! Nancy, no, look. Look, there's no one here. See? Ugh, it's that smell again. Oh my God. It's standing right behind you. Det starter med den her mega varme dukke fra helvede af, som er hamrende hjemsøgt, der hedder Annabelle. Og efter den lille historie, vi starter ud med, så kører den altså bare 180 km/t som spøgelsesbilist. Vi ser det her unge par, som er spøgelsesjæger, der skal hjælpe en familie, der flytter ind i et nyt hus. De mener, der er hjemsøgt, og måske er det en spoiler alert, men for satan, det hus, det er hjemsøgt. Filmen den fungerer på så mange måder, og den er hamrende hyggelig fra start til slut. Stemningen sidder lige i skabet, og det er nok til 5 ud af 6 spøgelser herfra. Look what she made me do. Nancy? Hvis du tænker, jeg har ikke fået nok af instruktøren bag Nattens Dæmoner, jeg skal have noget mere af det her guf, han kan levere, så har han en gammel klassiker i bagagen, som I sikkert allerede kender. Det er Saw, vi snakker om, som er den her vanvittige film omkring en jigsaw-morder, der har en syg trang til at opfinde de her små fælder, der får folk til at begå selvmord på det mest vanvittige måder. Vi snakker om maskiner, der simpelthen river kæber og hovedet fra hinanden, og ja, jeg kan komme efter, det er pissefed. Hvis I til gengæld tænker, at Nattens Dæmoner, den var lige
det var lige på en god side af uhyggelig, ikke? Så jeg tager lige en slapper. Så er en film, der er værd at gense eller se, det er Ashton Kutchers bedste rolle til dato, The Butterfly Effect, som handler om Ashton Kutcher, der har fundet en måde, hvorpå han kan ændre i sin fortid, og han får sprunget armen af med kanonslag, og fandme, det er også pisse fedt. Der er lige en lille ops med den her film, det er, at den har 2 forskellige slutninger, og den har en slutning, der er pissefed. Virkelig, den tager virkelig stemning fra filmen af, og ligesom, hvad kan man sige, snor det sammen til sidst. Og så er der en slutning, der er mega røv. Den er pisseringe, så hvis I ser den, så er det en pissefilm. Se den gode slutning til gengæld, er det en af de mest fantastiske thriller, jeg kan komme i tanke om. Det var alt, vi havde for den her omgang af Jumpcut. Jeg har kunnet sige, pas på jer selv derude, og husk, det koster penge at tage i biografen, så se nu for guds skyld bare nogle fede film. Yes, jeg havde en bajer stående. Der var den. What he wants. And quiet. The hell do you mean quiet? I mean silent. There's no such thing. 在我爹身上，我看到的不是招。